Jeg synes, det er underligt. Det jeg, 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 tænder for kamera, og så lægger jeg lige pludselig mærke til, at jeg ligner en manga-figur med det her hår. Jeg, jeg skal have det klippet. Så goddag, min navn er Jens, og det her det er lige en hurtig updates-video, som jeg lige vil lave på min Jens Ingame-kanal. Der er ikke noget redigering eller noget som helst. Jeg vil bare lige sådan gøre det hurtigt. Og jeg har lige noget skriftværk her på, hvad det er, jeg skal sige. Så jeg har haft travlt. Jeg har haft travlt med diverse ting, som er grund til, hvorfor det her de sidste 3-4 dage eller sådan noget. ikke rigtig er kommet med en ny video. Og, og det er også derfor, jeg vil komme med den her video, Video, så jeg ligesom siger til folket, hvorfor og så videre. Øh, jeg kunne nok lige sige, hvorfor så. Og det er i stort fordi, jeg har haft lidt travlt med de værste ting. Nogle lidt personlige ting, øh, det lyder ikke meget dramatisk, det er det også. Og så også, hvad hedder det, noget på min anden kanal, der er en, noget videoværk der, som jeg har haft lidt travlt med en ny video, jeg lige har oplovet, nemlig meget kort video, men det tog det noget tid. Uh, plus, at det uh, hedder, det, at, at uh, det er noget, måske en anden ting. Det kan tage lidt lang, lidt lang tid for mig at lave video på den her kanal her. De, de, altså, de er ikke svære at lave som sådan. Det er bare med, at min serie Life is Strange, for eksempel, der er episoderne, de, de var jo sådan 20 minutter per gang, for eksempel. Og jeg filmer åbenbart i alt for høj kvalitet, fordi det tager min computer sådan 4-5 timer om at rendere en af de episoder, altså ligesom efter man redigerer, så de er rigtig ligesom smelt alting sammen, kamera og intro og outro og så videre, øh, sammen til en video på 20 minutter, 5 timer. Så det er ligesom derfor, jeg filmer tingene, og så sætter jeg den så til at rendere, og så laver de andre ting og sådan noget. Og det, de er nogle gange ligesom, med, så har jeg ikke lige noget filmet, og så måske klokken er alt for mange, og det ene og det andet og så videre, plus at sammen med det andet, jeg har travlt og sådan noget, så det er dårlig undskyldning, jeg ved det godt. Øh, men til gengæld, jeg har, planlagt, jeg har planlagt ting for resten af Kommende videoer, stort set. Og Assassin's Creed for eksempel. Flere mennesker har bedt efter flere Assassin's Creed-videoer. Nu er der også ved at være sådan. Hvad er det, en uge, lidt over en uge siden den sidste kom ud, så jeg, jeg tænker at på, det er nok til at få lagt en ny video ud, kunne jeg forestille mig. Uh, Life is Strange, næste episode 2 er udkommet ud af 5. Episode 2 er udkommet, så den skal jeg have købt, og sådan synes at jeg kan spille det igennem, fordi nu har jeg set traileren til det, og virkelig får hypet mig selv op, fordi at jeg, igen, som jeg har sagt i en episode, at jeg har hejpet øh, mig meget selv med spillet osv., så, videre, så jeg glæder mig til at fortsætte på det. Minecraft, flere mennesker har spurgt efter, om jeg ikke skulle fortsætte på min Minecraft-serie. Det vil jeg være en måned siden den tidligere video udkom, så det måske vil være en idé at få den ud på den tidspunkt. Men igen, det, de tager længere tid med Minecraft-videoen, fordi der er mere redigering i det og så videre. Det er lidt, hvad skal man sige, stilen på den serie holder mig lidt til med den redigering der er med jokesene og highlight og alt det der ting så der. Og så til gengæld Dying Light Som jeg faktisk skal til at filme lige her efter jeg er færdig med den her video Så sætter jeg mig ned og Ja, jeg sætter allerede, så jeg er allerede godt i gang Og filmer noget Dying Light Fordi det har jeg lige fået skaffet mig, flere mennesker har bedt om at lave en video med det, så Det har jeg tænkt mig Øh, kan I lige sige noget mere om, omkring det der med, at, at det hedder... Nej, det kan jeg ikke. Igen, den er ligesom lidt taget lang tid at rendere og så videre. Det, videoen bliver lige pludselig meget længere, end jeg får end, uh, planlagt. Øh, og så bare lige her til sidst noget. nl party som der foregår øh, i... Um forum eller farum, jeg kan ikke virkelig ikke huske navnet, I kan prøve at google det, uh, som der sker her den 14. til den 16. august, som der er, jeg, jeg skal med til. Uh, der, der kommer noget mere info, jeg kommer nok ligesom med en infovideo i sig selv. Det, det er det bare lige en nævnelse på, at jeg kommer med til det, så I kan allerede prøve med det samme at tjekke deres hjemmeside, nlparty.com, eller prøv at google det i hvert fald, uh, og måske allerede bestille jeres billetter nu, hvis I gerne vil sikre jer for at møde mig der. Jeg ved ikke lige præcis jeg er grund, grund nok til at komme med, men det er her fra den 14. til den 16. august. En el-party. Prøv at tjekke ud. Så, men i hvert fald, jeg skal videre til noget øh, Dying Lights og øh, stort set få det filmet, få det reageret, og så den video forhåbentlig er klar til alle jer fantastiske mennesker i morgen. Og øh, så vil jeg lige prøve mig frem til med alle de andre videoer, lige prøve at få nogle videoer ud. Øh, den typiske ting, jeg ligesom gør, det er at ligesom, jeg filmer noget, så, ren så renderer jeg det, og så klokken måske sådan to om natten, når jeg så er færdig, og så øh, uploader jeg den så og planlægger at, at, at ligesom offentliggøre den først dagen senere. Um, så det burde jeg nok lige have sagt lidt tidligere. Så hvis der ikke ligesom har været noget at, ligesom at uploade eller rendere og så videre. Det er en forklaring. Jeg skulle virkelig have stoppet den med at altså afslutte med en alle party, men jeg kan altid forklare for meget med alle tingene. Så i hvert fald, I må have det godt indtil vi ses, I må have det godt, indtil vi ses igen, og hold jer subscribet, ved du hvad man siger. Forbered jer på, jeg på Dying Light. Vi ses igen i... Stop.